Hej, vi vil forklare om vers 223 til 284 af Iliadens første sang. Vi vil starte med at fortælle lidt om Achilleus' karakteristik af Agamemnon som konge, hvorefter vi vil fortælle noget om Nestor, hvem han er, og hvilket livssyn han giver udtryk for. Ja, og Achilleus, han siger, at Agamemnon, han har mod som en gemse, og blik som en køter, og dermed ikke til at stole på. Og så har han en minimum. Og så vil han ikke gå i krig med de andre, men han vil gerne have belønningerne. Så han udnytter de andres eje til, for selv at få mere tid med. Udover det, så mister han altid Kleos og Timé i Achilleus' øjne. Ja. Nestor, han er den milde forhandler og den gode taler for Pylos. Han hersker over den tredje generation. Han fortæller Achilleus og Agamemnon, at Agamemnon skal lade være med at tage Achilleus' pige, men at Achilleus også skal stoppe med at skælde Agamemnon ud, fordi det er hans konge, og han skal respektere det. Det livssyn, han så giver, det er, at han mener, at folk skal være venlige imod hinanden, og der er intet godt kommer ud af skænderier. Han mener også, at de stærkeste mænd har pligt til at gå i krig. Slut. Det var det, vi havde. Hej hej.